Fuckness. Fuck, det var ikke særlig lang, den her. Og den zoomede ind på sådan 2 sekunder. Knap så godt. Der skete ikke noget. Sikker. Kan du fokusere? Så lige... Brightness. Der skete ikke noget med... Jeg tror mere, der skete noget med kameraet. Fuck, mand. Må se. Det er jo helt dødt. Mand. Prøv lige at vente 2 sekunder. Shit. Wait! Not the chips, dude! Dude! Ja, er du klar? På banen.